Velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, hvad jeg har i mit penalhus. Så. Og det her er mit penalhus. Og jeg vil egentlig bare lige sige, at det her kan man ikke købe. Fordi det har jeg selv lavet. Og det lyder lidt mærkeligt, men det er lavet af bogbind. Så. Ja. Lad os egentlig bare komme i gang. Ja, jeg skal gå med i munden. Nå, men jeg har fået lidt nye ting, fordi at jeg har holdt pigefødselsdag med en anden pige, som jeg går i klasse med, så... Ja. Den første ting, det er den her. Det er sådan en lille pose med nogle viskelæder i, og det er sådan hænder. Den er gul, grøn og rød, og så en eller to gør bare sådan her, og to gør sådan her. Det er fedt, det har jeg fået gave. Men så har jeg en lim. En lim, ja. Den har jeg fået i fødselsdagsgave. Og så har jeg sådan en her lille tus. Den er på geotitlen. Man kan få sådan en lille æske med nogle små skoleting i-agtigt. Og så var den her, så bruger den bare lige til mit penalhus. Yes. Og så har jeg den her, den har jeg fået et gave. Det er sådan, det her heroppe, det er viskelæder. Og så kan man sådan tage den af. Og så er der sådan et hul her, og det er til at spidse en blyant. Ja. Og det her, det er nogle viskelæder, som jeg faktisk har ønsket mig i lang tid, indtil jeg så en af mine veninder havde dem, så... Og det er også bare min veninde, der har givet mig den. Yes. Det er sådan nogle små viskelæder, jeg kan lige vise jer det. Der er fire bøger og tre blyanter. Det er sådan en blå blyant. Det er sådan en lyserød. Og en agtig orange på en måde. Et eller andet. Jeg ved ikke lige. Ja. Men så er der sådan en bog med en indjørning på. Jeg ser også. Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Ja. Og en panda. Og en koala. Og så står der sådan her noget, hvad de godt kan lide. Og den kan godt lide sport. Ja. Og den her kan godt lide musik. Den der lille. Og den lyserøde kan godt lide matematik. Og den her kan godt lide engelsk. Som jeg ikke lige kunne huske. Og så kommer de her, den her Mickey Mouse Park. Så det er egentlig bare fedt. Så har jeg en lineal. Ja. Det er bare, jeg kan komme op til 20. Her er også en tape. Det er bare en helt almindelig tape. Hej! Hvis man starter en video, så... Wow. No. Ja. Jeg har en saks for... Det er sådan noget grene. Det er sådan, den er mørk, og så bliver den helt gennemsigtig heroppe. Den kan jeg godt lide. Og så har jeg en blyantspidser. Til små og lille. Det er bare sådan en helt almindelig sølv metal en. Så har jeg sådan nogle papir. Og den kom sammen med den her faktisk. I den der lille pakke. Og så kan man bare tage nogle af. For eksempel hvis jeg nu skulle skrive et lille brev til en af mine veninder i skole. Så kunne jeg bare lige skrive dit. Her. Ja. Men ja. Og så har jeg sådan en lille klips, den hører der også til den der lille tus og de der papir. Så ja, det er en lille gennemsigtig tip. Klipsmaskine. Og jeg har også sådan en trylletus. Så vil jeg nu tegne på min hånd.
Mira. Det ser måske ikke sådan, men man kan måske ikke se det så godt på kamera, men ellers er lyset det, fordi hvis jeg gør sådan her. Ja, men det lyser i hvert fald. Og så har jeg også sådan en kuglepen med alle mine farver i. Og ja. Og jeg har også lige to af de her blyanter. Og dem fik jeg også i gave. Men jeg kan ikke lige huske. Eller jeg kan ikke lige finde den anden så. Men ja. Det sidste jeg har, det er bare alle mulige farver. Så ja. Men ja, det var det, jeg havde med kanalhus. Men tak fordi du gad at se den her video. Hvis du kunne lide den, så må du meget gerne give den like og subscribe. Det vil jeg bliver rigtig glad for. Men hej!